Pigernes Kro garanterer en sjov aften med god musik og dans. Vi er et levende alternativ til dating på nettet. Med vores centrale placering i Onsild ved Hobro, tæt på motorvejen og med bustransport på 5 ruter, er du garanteret en stor singlefest med gang i. Vi ligger lige i smørhullet mellem Aalborg, Aarhus, Randers og Viborg. Vi har sjældent under 350 gæster, og de største fester besøges op mod 650 mennesker i højt humør. Vores minimumsalder på 25 år sikrer, at du får en sjov aften med andre modne, seriøse singler. På Pigernes Kro er du aldrig alene. Her sørger vi for festlig stemning og musik, kolde øl, gode vine, farverige drinks, lækker mad og en dansepartner eller to. Husk dine bedste dansesko, for vi byder på nogle af landets bedste danseorkestre hver lørdag. Vi er et samlingssted for voksne singler i højt humør, som helst vil møde hinanden ansigt til ansigt. Pigernes Kro. Musik, dans og fest.